Velkommen til øh, påskeudgaven af halvrummet, men bare fordi det er heldig dag, så skal vi jo stadig analysere Brøndby, og øh, vi skal i dag kigge lidt på øh, den her... Øh, kamp mod Viborg og så frem mod FC Nordsjælland-kampen på mandag, som ligesom markerer afslutningen på den her påske. Jeg hedder Nana møller og vanen tro her i halvrummet, så er det dig Kasper Pedersbæk, der er analytiker, som skal gøre os klogere på Brøndby. Velkommen til. Tak skal du have. Så håber vi bare på, at det ligesom at Jesus bliver Brøndbys genopstandelse på mandag. Den tager vi gerne med Der er jo også noget med Brøndby og gul Og påske og gul og sådan noget, Så skal vi ikke bare sige at det hele ender med at gå op i en, uh, i en højere enhed Vi har nogle partnere som gør det muligt for os At lave uh, halvrummet hver evig eneste uge Det er uh, Formatbiograf Der uh, støtter uh, det her program Kasper jeg ved du skal derud i dag Faktisk Ja det er, hvad man kalder Partner activation uh, I den grad og uh, om en time og 50 minutter Så sidder jeg og ser Super Mario uh, Altså min kone forstår ikke helt den samme sådan, glæde, jeg havde ved det, som glæde, men, øh, men det var en et, et no-brainer, øh, lige så oplagt, som at Ohiansk øh, skal starte en sminier. Ja, øh, og øh, formatbiograf ligger i øh, Ballerup, lige ved, øh, ved stationen. Og hvis man... Øh, har lyst til at tage ind og se en film. Ja, så der er masser af film, men der er også masser af fodbold. Det er sådan en biograf, der tænker lidt ud af boksen. Øh, og ikke nok med, at man, kan, øh, man kan, se, Brøndby, alle Brøndbys udkampe bliver vist i biografen der. Så hvis man ikke selv når for billet, eller ikke gider at køre til, til Randers, eller hvor nu, vi nu skal spille, så kan man se Brøndbys udkampe. Øh, men de viser faktisk også Premier League. Øh, så for eksempel, Øh, her på søndag kan man tage ud og se Liverpool mod Arsenal Hvis man har lyst til det Der er også Champions League kvartfinaler man kan se i øh, biografen for eksempel på tirsdag øh, City mod øh, Bayern Så det er altså meget fedt at se fodbold på sådan Ja, det, det er sikkert lige noget for dig Kasper du rigtig kan sidde og se spillet ja, ja. Ja, Når man står en til en størrelse med Mohamed Salah Ja præcis, <laughs> der skal ikke så meget til Nej, det er sådan noget Øh, men tak til Formatbiograf i hvert fald for øh, at støtte halvrummet og så er vores anden partner på det her program. Det er jer, der ser med på YouTube eller jer, der lytter med som øh, podcast, fordi I er med i øh, 3 points venner til at sikre at vi kan lave øh, meget mere analyse og meget mere masterclass. Hvis du har lyst til at melde ind i 3 points venner, så kan du gøre det ind på 3.dk Støtte Støt med et månedligt eller et årligt beløb. Og Kasper, så lad os komme i gang med den her udsendelse. For, øh, tålmodighed, det, det, er sådan et nøgleord, vi skal, vi, skal, vi skal tale om i dag. Øhm, er vi for utålmodige med det her øh, Jesper Sørensen Brøndby-projekt, eller var Viborg-kampen et stort, tilpas stort setback til, at vi godt kan tillade os at, øh, at være bekymrede? Jeg kan godt forstå resultattavlen, når man kigger, øh, og der står 0-3. Det er aldrig kønt, og det er aldrig acceptabelt, og det er simpelthen ikke noget, man, man skal finde OK. Øh, selvfølgelig er det ikke det, slet ikke på hjemmebane her, skal der ikke nogen tvivl om. Øh, når det så er sagt, så, så må vi jo også acceptere den præmis, der er for foråret. Øh, før foråret, vi gik i gang, der kiggede vi på et, en, en tabel, hvor Brøndby er nummer 10, og det var ikke fordi, man havde spillet groft sagt til at være meget mere end nummer 10. Øh, så på fem kampe og rygser øh, og hive øh, en vis lægemestel med i, i top 6, så er man med på det yderste mandat, og hvis man kigger på øh, de overordnede præstationer, og også på, uanset om man så kan lide det eller ej, hvis man kigger på data og på performance data, så er der to klubber i top der skiller sig ud. Det er FCK og Nordsjælland, som er sådan klare etter og toer. Så er der Viborg, som er en ny foran AGF, som de her tredje i fjerde boks. og så er det altså Brøndby dernede omkring den her 5. 6. plads i forhold til, nu siger jeg aktuel styrke, men, men, det, er også, altså, det er jo svært at forvente, at man postet efterår, hvor det virkelig var miserabelt, og man, man æder så langt nede. Øh, nu siger jeg fortjent, jeg havde over fortjent, men, men ud fra det, man præsterer, øh, så er det også svært at forvente meget øh, på så kort tid. Trænet vokser ikke ind i himlen, det gør det simpelthen ikke. Øh, når det så er sagt, så, så var kampen mod Viborg var jo også en kamp, som, som bød på, nu har jeg skrevet i mine noter, øh, parentes for øh, mange ændringer. Og det er på den måde, at, at der var jo så tilpas mange justeringer. Der var jo en, igen en bagkæde, der stod, bestod af Alves og Vinter. Og, og der var jo Kvistgården, der røg på kanten. Hedlund røg ud på, på bænken. Valle røg centralt. Der var nogle ting, som der, der blev alligevel justeret en del. Eftien øh, røg ud på den anden kant. Og, og der må bare sige, at der var for mange justeringer til. Jeg tror, at det for alvor var... Øh, altså selvfølgelig, det er jo ikke, fordi det var et dårligt hold på ingen måde. Og det er ikke, fordi det siger, at det er i orden. Men der var så mange justeringer, som gjorde, at der var for mange ting, især inden centralt, der ikke fungerede. Øhm, og en af de ting, som jeg, som jeg også havde noteret mig, det er, at jeg har lidt, jeg savner måske virkelig lidt øh, et lederskab i bagkæden. Øh, det er lidt nogle gange den her øh, håndtering af restforsvaret, som mod Viborg var. Altså, det var jo på et tidspunkt, at der en situation, hvor Alves han spiller en mod to øh, lige pludselig, hvor man bare tænker, hvad fileren skete der og der? Og der savner jeg måske i virkeligheden. Og det er jo så der, hvor det er umuligt at vurdere, men, men mit håb er, at Rasmus Lavudsen, at den spiller der skal tage det ejerskab øh, og det leder, den lederrolle i øh, i bagkæden som, ja, som jeg synes der mangler lige pc i styringen på det også måske endda i virkeligheden centralt på midtbanen. Kun, altså nu, nu har vi jo en på banen som som i hvert fald burde være en leder i, i form af Daniel vas, altså kan det vil det kunne hjælpe noget i den her scene? for jeg ved ikke, hvor, hvor, om Rasmus Lauritsen er... Men jeg er helt enig med dig i, at han, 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 han kan være en del af løsningen på det. Så han ikke lige er klar til at starte på den korte bane. Hvad så med vas? Kunne det hjælpe at rykke ham ind centralt? Han kunne komme til at få mere styring med tingene. Altså jeg synes i hvert fald, at det har været en hovedpine for Sørensen, det her med at, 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 at få Daniel Vas med. Og det er jo sådan en, en, en uh, pros and cons uh, ved at vælge. Uh, en uh, selektion af spillere i forhold til hvem der skal spille hvor inde på midtbanen. Uh, jeg er der, hvor jeg synes, at uh, det, og det hænger så i øvrigt sammen i et helt, et helt andet greb i det, men at Sebo Lundsen skal ind og spille den her bak. Uh, han gjorde det rigtig fint mod Viborg, og jeg synes, man så værdien i, at man havde to, uh, nu havde man så kun en i første ja. aller, fordi Værs blev misbrugt over på venstre uh, bakken men jeg synes, man så værdien i, at når, når et hold klemmer sammen centralt på banen, som Viborg gjorde virkelig, virkelig, virkelig meget, og øh, lukkede det centrale rum ned, og gjorde det svært for Bell at Greve og få afleveret op igennem midten, øh, så så man værdien i Sebulonsen, der kom på kanten, og det var også derfra, at nogle af de, de større chancer kom i hvert fald op igen. Øh, på en dag med lidt mere medvind, siger, så havde, så havde der også været et mål at hente på den konto. Øh, så jeg, jeg, kunne godt tænke mig at se, at, der, at der var to, to bakker der. Øh, fordi jeg synes lidt med, konstellationen, jamen eksisterer den perfekte konstellation i virkeligheden i truppen? Jeg ved det ikke. Øh, altså er det væs bæl, er det væs greve, er det væs greve bæl? Øh, der er lidt fravalg, eller hvad havde, der er lidt ja, konsekvenser ved det hele. Øh, skulle der være i teorien, lad os sige, der blev plads til alle tre, jamen, så ville du miste en øh, supportrolle op foran til Ohi, øh, som måske kunne blive, virkelig blive meget isoleret. Uh, har du Greve og Vaz inde sammen, så har du to spillere, der gerne vil op og præge spillet fra midten og frem, uh, hvor Bell, han, han, er måske bedre, han er bedre til det bedste af dem til at lægge dybere i det. Uh, men omvendt kan man sige, jamen, uh, tager du, uh, hvad hedder det, uh, Greve og, og, Bell, jamen, så mangler du måske virkelig en Vaz, fordi Vaz er en af dem, der, der virkelig er god uh, ja, til at se spillet. Uh, jeg tror også, Jesper Sørensen han kaldte hans spilvisioner for, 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 for i den podcast, du lavede med ham jeg er der, hvor jeg, godt kunne altså, hvor jeg gerne vil se, hvad jeg så er på midtbanen lige nu. Og det hænger sammen med at gøre plads til begge bakker. Uh, det, er, det, er, sådan lidt, lidt, der, hvor jeg er nu. Uh, også fordi, at uh, jeg vil samtidig også gerne beholde FD'en inden centralt, for jeg synes ikke, at han i lige så høj grad var kommet til sin ret på højre. Uh, men er det prisen for at få væs frem på midtbanen, at Eftien ryger til højre, så må det være sådan, det er. Uh, jeg kunne godt tænke mig at se væs frem. Uh, for jeg synes, jeg synes, der manglede det lidt. Der manglede det mod Viborg. Mm. Jeg vil gerne høre dig lidt til den her øh, Evian og Valis, øh, for jeg siger ikke, at det er en, en, en problematik, men det, det er jo to voldsomt dygtige spillere, som i hvert fald i de seneste 3-4 kampe, synes jeg ikke, vi har fået øh, nok ud af dem. Øh, så hvordan, hvordan får vi det, altså øh, hvordan løser vi det der med at få både Evian og Vallis til at fungere? Altså for det første, så synes jeg ikke, det er at han kom ind centralt. Uh, han blev lukket ned. Han mistede lidt uh, fordelen ved, at uh, den kvalitet, han har i at læse billede, den, uh, den egenskab, han har til at finde ud af, hvornår han skal løbe ind i en, et tomt rum, så at sige. Uh, den, den, jeg synes, han blev lidt for stationær. Uh, han kom stadig ikke frem til elementer, uh, positive ting med Viborg, men, men det var alt for mange lange perioder, hvor han... Altså, jeg tror, der gik de første 20 minutter, hvor han bare var lukket ned. Øh, der det ham bedre, at han kan vandre ind fra siden af. Plus, at det åbner også stadig mere naturligt, øh, for at bakken øh, går udenom, i stedet for hvis du har en, en, en vink derude. Øh, og mod Viborg, jamen, så havde du så ulempe ved, at, at du havde vask og Kvirsgården derude. Vask ville gerne gå ind i banen, men blev tunget lidt ud på siden. Han skaber ikke bredden, han er ikke venstrebenet øh, siderums-sprintende bak. Øh, Kvirsgården træk meget ind i banen, så øh, dybt løb ind i feltet så blev det rum lidt tomt derude, og der mm. blev det igen lidt til, at Brøndby hældte mod højre igen og igen. Og der har Brøndby brug for at, øh, at, variere det mere, især fordi revers. han kommer altid, frem til alt. Det var ligesom vi nævnte, jeg nævnte det sidste uge. Han er simpelthen ikke nok bidragende offensivt. Så, øh, altså, der er jo også en helt anden mulighed, at, at øh, Evian får en pause i en puster. Øh, det, fordi Hedlund og Kvistgården øh, kan jo godt spille på samme tid. Øh. Enten det, eller også så skal... Og det er jo igen inden for, det er jo indenfor rammerne, det er jo ikke uden at lave alt for meget om. Eller også skal Jesper Sørensen, hvis han går med Bell, øh, Vas og græve på midtbanen, så skal han gøre lidt, lidt ligesom, så bliver den her 4-3-3 lidt ligesom i Silkeborg, hvor, det, så hvor de to sider, altså Valis og det vil så være Eftjen, i virkeligheden lidt ligesom øh, Valises egen rolle med hvad han, Sebastian Jørgensen, hvor de lidt lå inden centralt som de her to tiger bag den her ene nier. Det er jo også en mulighed, der er i forhold til, hvis, hvis Jesper han vil have alle tre øh, midtbanespillere øh, men Det, det er i hvert fald det, som er muligt Jeg synes ikke, jeg synes det vil være at kapitulere, hvis man begynder at hive en, en en på, på banen i det her spil. Det det, er ikke det, det er ikke den vej, vi skal begynde at betræde nu i hvert fald. Nej, men øh altså, hvor, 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 ser du Brøndby øh, henne nu? Og sådan på, på, nu talte vi lidt om tålmodighed indledningsvis. Altså, hvor, på, hvor langt er vi nået? Fordi jeg, jeg, var, jeg, var, jeg måske indrømme, jeg var nok lidt overrasket over, øh, at det var så skidt mod øh, Viborg, som det var. Fordi at jeg troede alligevel, at vi var nået lidt længere. Det er vi så måske ikke. Øh, så, så hvor langt ser du vi... Vi er nået, altså. Altså der er to sider af mønten. Den ene er, og det må man også bare have respekt for at vi bor et godt skolehold. Det er et et, et tophold, som er præsteret over hele sæsonen, og det har de jo. De ligger deroppe op af en årsag. Den anden side af mønten er selvfølgelig, at, at det er klart. Jeg tror også, at, at Sørensen, at det for ham var en øjenåbner for, at der er nogle nogle mangler i det her hold, og der er også nogle mangler på banen i forhold til konstellationen af det. Som jeg nævnte før, den her centrale midtbane, jamen, jamen, altså, der mangler måske virkelig lidt den fjerde rolle eller den fjerde spiller til det. Øh, Greve er en trods alt om spiller øh, har sin for altså stor det er ikke et stort område, men er det i virkeligheden er der et, et altså er der det alternativ til til Bell, der skal være er der den spiller der der ligner ham til pass meget men har nogle lidt andre kvaliteter øh, det, det, altså, det tror jeg tror også der er nogle, nogle øjenåbner for for Jesper i det her øh, og det er klart øh, som jeg så det også, nej, øh, niveauet er ikke, var ikke helt lige så godt, som først antaget, men, eller jeg rettere sagt, bundniveauet var i virkeligheden måske bare lidt det lavere. Mm. Øh, og der var bare nogle mangler, som gjorde, at inden centralt var der var der for lidt ja, ejerskab, lederskab, øh, og det gjorde, at øh, Viborg kom med nogle forfærdelige øh, omstillinger, hvor de virkelig øh, fangede Brøndby ud af positionen. Men er du er du bekymret for at Nu har vi set nogle kampe Hvor vi har haft det svært øh, Lyngby var rigtig gode til at lukke midten ned Viborg var rigtig gode til at lukke midten ned øh, Til dels også Silkeborg og Nordsjælland øh, Bare på en lidt anden måde øh, Men altså sådan At vi ikke kan løse det øh, Fordi det er klart det, det kommer vi jo så til at se igen og igen og igen Og det skal vi jo kunne løse Kan du se os gøre det Ja, ja, men jeg, også, altså, jeg, kan godt, jeg kan godt se, hvad der skal til. holdet skal så også siger jeg bare præstere det. det er jo klart, at altså, vi, vi kan ikke, jeg kan ikke altså, se en kamp på mandag, hvor det ligner kampforløbet fra den første kamp i Nordsjælland for, hvad er det, to og en halv uge siden, eller tre uger siden, hvor meget det er. Det er jo klart, selvfølgelig skal der være, skal man vise, at man er blevet dygtigere så skal man, jeg vil så sige, de forskellige kampforløb, som du nu nævner her, har været lidt forskellige, og der har været kampe, altså både Silkeborg og Lønby, hvor at, at Brøndby var det bedste hold, øh, og mod Lønby var altså, var uheldige øh, med at, at indkastere det ene mål, der betød, at man, man, man tabte kampen. Øh, der, hvor jeg vil se ændring, det er jo netop det her, at man, man ser noget, noget udvikling, øh, og man også måske i virkeligheden bruger øh, muligheden for at prøve noget andet, Altså, jeg vil være, jeg vil være rimelig ærgerlig over, hvis man på mandag der stiller op til kamp med den samme opstilling, som man gjorde øh, i den første kamp mod Nordsjælland, og laver de samme fejl. Mm. Man, man skal, altså, det her slutspil er der lige nu, for at Jesper, han skal blive klogere på truppen, udvikle den, og se nogle, også se nogle spillere andre. Ikke fordi jeg siger, at man skal tabe, eller man skal acceptere nederlag, men at der er trods alt en vis, vis frihed i lige nu, at man kan prøve nogle ting, uden at skulle skæle ned af, eller skulle risikere det store, fordi man, man kom ind i slutspillet på den ringes mulige plads alligevel. Men er det ikke også, hvis vi taler det her med, at øh, at lukke midten ned, og både du og jeg har jo været sådan rimelig begejstret for, når Vas har spillet den der højre bakke, og han har kunnet gå ind i banen. Det kan han bare ikke, når modstanderen lukker midten ned, og så, så mister du ligesom det der, øh, øh, ja, så mister du fordelen med den, øh, og når du spiller med Sebolonsen og Blas, altså så der er i hvert fald nogen som, som kan udnytte den plads modstanderne giver på siderne lidt bedre i hvert fald så, så det hele ligger vel til at Vas han skal ind centralt nu. Jeg synes, så, så jeg synes, jeg synes det af. Jamen, ja og jeg synes det lugter at det lugter af det. Æh, netop især fordi at at øh, fordelen Vas øh, bliver til bare Vas øh, når han ikke kan bruge de egenskaber han han, han kan levere ude på på siden altså på bakken og trække ind i banen. Æh, og så ja så bliver det jo meget sådan en så er han bare en bak. Øh, og, og der er jeg helt enig i, at, at, at han kan godt komme ind centralt, og så må, man, så må Jesper gøre op med sig selv i forhold til, hvad, hvad, hvordan skal konstellationen være derinde, hvordan får man det optimale ud af det derinde. Men ja, jeg er helt enig i, at, at ja, jeg vil rigtig gerne se uh, reverse og øh, uh, som startende baks. Det ulempe ved det er så bare, at man kan risikere, det var så måske et eller andet sted lidt det, som selvom jeg godt ved, hvad han starter som bak, men, men man kan risikere at blive løbet lidt over inden, hvis begge baks bliver fanget højt i banen. Det stiller et andet og anderledes krav til, til de to sekser i forhold til restforsvaret, men det, det er jo sådan noget Jesper Sørensen, han, han, ja, det, det er jo noget, han må håndtere øh, med holdet og få sat det op til. Så er der lige noget, vi også skal tale om, øh, som var et stort problem også i Vipo-kampen. Det har været et stort problem gennem hele sæsonen. Dødbolde. Jamen, og jeg synes, det er simpelthen ikke godt nok. Jeg synes, der er ikke, jeg, jeg har ikke, det er ikke en lang. Øh, øh, Forkromet altså, analyse, det Nej, det er, nej. nej men, men det er simpelthen bare, når jeg sidder og ser Lømby, hvad hedder det? kamp igen, og kan konstatere, at de gang på gang står på kanten af feltet og samler anden bolden op. De samler clearing op. Så ja, ja det er fint, at man clearer den i første omgang på indkastet, indlægget, hjørnespark, whatever. Men at man så står og samler boldene op på kanten af feltet, og især et mål, synes jeg var så grald, fordi det er en teknisk ekstremt svær bold at sparke på, hvis der havde, hvis der havde været en bedre øh, nedlukning af de zoner ude foran, så har han jo slet ikke, altså så den bold havnet over på, øh, på motoring 3. Øh, han får alt den tid i verden til at stå og samle op ude på kantefeltet. Det er ikke godt nok, og det skal simpelthen blive bedre. Det er ikke uheld, det er dårlig øh, dom, at man ikke får lukket de zoner ned øh, bedre. Ja, og det er, altså, det er jo ikke noget, som kommer bag på dem. Jeg tror, vi har lukket, hvad, 11 mål ind efter hjørnespark i den her sæson alene. Det er jo helt absurde tal. Jamen, og, og, og generelt så var Viborg-kampen jo et eksempel på, hvordan øh, hvilke udfordringer Brøndby har haft. Øh, jamen, altså nu beskriver vi lige 1-0-målet. Mål 2-0-målet øh, er jo lidt det samme. Øh, det, nu kan jeg huske, at på er det på et hjørnespark, ikke? Øh, og 3-0-målet kommer efter et indlæg fra Anton Gej, øh, hvor man simpelthen... Altså, der, der igen øh, kan vi komme tilbage til lederskab. Øh, jeg ved det ikke, men et eller andet skal der i hvert fald gøres, for at det bliver pænere at se på. Mm -hmm. Lige her til sidst, så skal vi se lidt frem mod øh, mandagens kamp mod FC Nordsjælland. Du har allerede været lidt inde på det her med, at du gider ikke at se et Brøndby-hold, som begår de samme fejl i, øh, i farven. Nej, fordi så er det du, du ikke udvikling mere. Altså, så er der, altså det, når jeg ikke endnu står og trykker på panikknappen, eller bekymringsknappen, som jeg heller vil kalde den, så er det fordi, jeg trods alt kan se noget udvikling. Men hvis man begynder at lave, altså som, som jeg også siger til mine børn, alle kan lave fejl. Det bliver først dumt, når man gentager sin fejl. Og det er det, jeg ikke vil se. Jeg, vil ikke se, at man gentager sin fejl, for så begynder jeg bare at blive dumhed. Mm -hmm. Men hvordan skal, vi, hvordan skal vi lykkes med at slå det her Nordjylland hold? Nu er vi jo lidt begunstiget af, at de mangler med Bistrup og formentlig også Markontes og Kieran Hansen. Det skal vi jo ikke brokke os over, tænker jeg. Men det godt holder alligevel, og de har netop et et blueprint, som de kender til helt ned til altså øh, nervebanerne. Øhm, Hvordan slår vi dem? Vi er med at være dumme i forhold til at gå for højt i pres. Øh, her til morgen kan man øh, man kan gå ind på 3.dk, og så kan man læse den øh, den øh, analyse jeg lavede omkring øh, spillestil, øh, hvor jeg har et eksempel inden for parken af, hvor FC Nordsjælland spiller, hvor FCK går frem og passer med øh, syv mand. Det er et, og jeg vil sige, at mange hold havde i panik sparket den væk, og så havde FCK vundet bolden enten højt i banen, eller i hvert fald fået sparket ned i støvlerne på, på, stopperne. Nordsjælland, de spiller sig ud af det. Og vi skal lade være med at se et brøndby der hovedkuls øh, farer frem i et pres og bliver kørt rundt i øh, pasningskarusellen. Men man skal være klog til at ikke at risikere at åbne øh, bagrummet. Og især med Ernest Nuama, altså ham har vi set rigeligt til øh, at han kan gøre ondt på Brøndby, og det er jo ikke den eneste gode spiller, de har. Øhm, og det er også derfor, at når Brøndby så selv er på bold, man skal lade være med at smide den hurtigt væk, fordi jo hurtigere du smider den væk, jo hurtigere får du den også selv i hovedet igen, i form af et nyt angreb ned mod dig. Øh, og det er også derfor, at jeg godt kunne tænke mig, at man så nogle midtbanespillere, øh, som tør modtage bolden og vende med bolden, og komme på en anden side af første pres. Fordi gør vi ikke det, så bliver det en lang... Øh, kamp igen med et nordsjælland hold, som sidder oppe i støvlen øh, på, på Brøndby-spillerne, før de når at blive retventet. Så mm. jeg vil gerne se nogle spillere, som tør holde i bolden, og som tør vende med den, i en central. Og der, der, der må bare sige, vas. Øh, det er den kvalitet, han har, øh, blandt andet. Og derfor kunne jeg godt tænke mig at se ham derinde. Frembragende, vi må se, hvordan, øh, om, det ender, om det ender med Brøndbys øh, genopstandelse her i øh, påsken. Eller de vil korsfæ øh, korsfæstet igen. Ja, det er, det, er, det er faktisk lidt det, der er på spil. Føler man i hvert fald, sæsonen kan blive korsfæstet med endnu et nederlag, så bliver det godt nok svært at nå noget som helst. Men Kasper, du skal have tak, fordi du var med her som sædvanlig, og god fornøjelse med Super Mario. Tak, tak. Jeg skal hilse Mario. Det må du gøre. Og øh, så siger jeg tak til jer derude, som har set med, eller lyttet med. Øh, husk, at I altid kan skrive til Kasper eller til mig, hvis I har idéer eller input til noget, I gerne vil have, at Kasper han, øh, ser nærmere på. Øh, så kan vi tage det med øh, fra uge til uge. Tak til vores partner Formatbiograf, og til jer i 3.dk's venner. God påske, vi lyttes, og vi ses.